Det er netop blevet offentliggjort, at Simon Møs har tegnet en ny kontrakt med Team Sydhavnsøerne på 2 år. Tillykke med det, Simon. Tak skal du have. Og fortæl lige lidt, hvorfor det er, at du tænker, det skal være Team Sydhavnsøerne fortsat. Ja, det gør jeg jo, fordi det hernede, jeg føler mig hjemme. Jeg har svært ved at forestille mig en anden klub, uden at det bliver for det meget ude, vil jeg sige. Jeg kan godt lide stemningen nede og sådan en fantastisk arena, vi kan spille lige hernede. Og ja, når vi lige ved at træne i København 2 gange om ugen, og jeg flytter til København til sommer og skal studere, så er det en oplagt mulighed at fortsætte hernede. Så at du flytter til København, det stopper ikke, at du skal spille på Team Sydhavnsøerne? Nej, på ingen måde. Tværtimod. Altså, vi har lige så mange træninger derinde, som vi har hernede. Og når jeg kører det ind, om jeg kører derinde eller bliver det ind, og så kører hernede, det kan være lige meget. Ikke? Så det gør det. Hvordan ser du fremtiden? Det er selvfølgelig svært at sige noget om lige nu, men altså, hvad tænker du, at Team Sydhavnsøerne skal fremover? Så først og fremmest i liga, vil jeg sige. Helst inden for 2 år. Jeg håber, at vi kan ramme liga næste år. Jeg synes, vi har nogle ting at arbejde med i år, så jeg selvfølgelig skal jeg ikke afvise, hvis vi kan komme i top 3 og spille kvalspil, men lige nu skal vi mere koncentrere os om os selv. Og så ser jeg Team Sydhavnsøerne som en af Danmarks et stort projekt, der er i gang i noget. Der er i gang i nogle vilde ting. Så jeg ser som en klub, der er fremad. Der går fremad. Og så lige aktuelt, så er du kommet i gang igen efter din skade. Altså, hvordan går det? Det går godt. Altså, selvfølgelig er mit knæ øm efter operationen, og det vil det stadig være altid. Og selvfølgelig kan jeg mærke de tider, men det går rigtig godt. Selvfølgelig er de småskader, der kommer i opstarten, de kommer for mig lidt midt i det hele. Men der har vi nogle gode fysioterapeuter, der tager hånd om det. Så. Ja, en tillykke, og tak fordi, at du er med i 2 år mere for Team Sydhavnsøerne. Tak skal du have.